En kat. Har du set fuglene? Andreas? Andreas, har du set fuglene? Okay, Andreas, du må gerne gå tættere på, så går vi over og ser et hej til dem. Så går vi over og ser hej til fuglene. Kan du se dem? Godt nok mange fugle, hva'? Skal vi gå og kigge på ænderne? Se, der er sådan en and herovre. Se. Det er ænder og høns. Kluk, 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 siger de. Og ænderne siger rap, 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 rap. Ja, det er rigtigt. Kigger du på fuglene? Der er mange fugle. De siger pip, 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 pip. Andreas? Skal vi æde den? Nej, det kan vi ikke nå. Nej. Mis. Andreas, hvor er katten hen? Hvor blev katten af? Hvor blev katten af? Ved du, hvor katten er hen? Nej. Mis. Se. Mis. Andreas, vil du æde? Kan du æde? Du er dygtig. Mis. Er det katten, Andreas? Er det ægkatten? Hvor er du dygtig. Den har en hale. Katten har en hale. Vil du æde halen? Vil du æde halen? Du er dygtig. Den er flot. Hvor går den hen? Ja. Hey, Andreas. Hey. Ligger den på fingrene? Ligger den på fingrene? Ja. Æd den igen. Du er dygtig. Det er dens hale.
Hop. Vis, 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 vis. Skal vi gå videre, Andreas? Den spiser mad. Katten, den spiser mad. Andreas, ved du hvor hesten er henne? Ved du det ikke? Prøv at komme med. Skal vi vise dig hvor hesten er? Hvad siger en hest, Andreas? Hvad siger hesten? Du er dygtig. Kom, skal jeg vise dig hvor hesten er? Nej. Der er blevet lukket. Der er blevet lukket. Bare skutter. Kan du se hesten? Skal du se hesten, Andreas? Hvor er hesten henne? Er hesten dernede? Spiser de også mad? Spiser de hø? Hvad? Kan du vinke til katten? Hej hej. Skal vi gå videre så? Ja, den spiser noget mad. Kan du vinke til katten?